Vandmaster! Ja. 25! Hvem er her, når jeg giver det spanden? Vi mange pakker. Vi har meget pakker. Så bliver vi nu tror jeg, Hvem kaster vandet? Bror, du skal filme, det gør jeg! Malene, du kan godt filme på min. Nej, det gør jeg ikke. Stabil! Nej. Bang. Master for Nordens, det var op, jeg var manden! Du skulle bare være der! Det der over. Hey, Marker. Bare lige op for brillerne, så lige der. Det gør du oversklub, Eller prøv lige ret lidt på mine briller, de knæver. Kan man godt klare, så jeg får det på telefonen? Og du holder ikke lort. Skal du ikke Så rammer du, Magnus. Han hjælper den, og maler nok så godt. Så Asger, den ikke op i øjnene, det var det, jeg sagde til dig. Hvorfor fjerne de briller der? Master! Jeg fik også det på mig. Ja, Master! Master! Hold dig på munden! Og luk øjnene! Kom, Master. Master, luk øjnene! Jeg tror sgu, det er for mere på mig, en moster har. Det der, det er med, du rører den vej. Amen. Ja, du skal ikke selv tage det. Vi har ellers. Hvad på, Master? Det her, Master. Ikke så meget. Det her, Master. Det her, Master. Lige vaske i hovedet. Kom. Luk øjnene! Master! Nej, luk øjnene. Nej, Mikkel, du går herude i skolen. Så gør jeg meget i håret, Master. Vi var lige oppe på tanken. Venter du der imens? Ja, jeg går ikke ud også. Jeg havde ikke til det nye tur. Nej. Master, du bare helt brun her. Ikke! Master! Det sviger af helvede til i hovedet. Jeg skal slippe den. Meget kærligt, eller hvad? Kan du ikke lige dreje lidt hen mod solen, så kan vi bedre se det. Jeg tror ikke, det hjælper noget med en hånd til at slippe i. Du får en vand her, så. Du har godt nok meget i håret, Master. Ja, goddag, det var godt, ja. Ej, sikkert en flot farve på ham og hårene. Ja. Pus, pus. Så er det lige stille her. Lige den virkelig lækker risenbrød. Det var min risenbrød. Det er et rigtig risenbrød. Du ser helt farve. Hun er ved at fucking risenbrød. Du er helt rød i hovedet. Mikkel, nu skal vi ikke gå derhen, så du får det strømper. Det er selvbrugner. Master, der er nogen, de går altså også bare i sol. Ja. Så kører jeg sammen. Nej, jeg har ikke noget. Jeg føler bare sådan lidt solbrændt, så jeg sviger ret meget. Det lugter godt nok lidt og hvem gør det? Nej! Ja,
får du bare hvide streger i stedet. Så. Der er ikke noget, der hedder vand, når man bliver 25 år, kommer det fra lidt pludselig. Ja, hvad er det for noget? Får du lige en spand mere? Ja. Han smagt blad. Det var koldt, det der, dit øje. Så luk det igen. Nej, ikke der. Spand mere? Ramsen, du kan lige skubbe den i stående. Au. Skal hun ikke slippe trin nu? Moster, det er over håret. Det var en samurai, moster. Bag på hjemme blev lyst. Ja, tror jeg så godt. Ja, moster, jeg synes ikke, du har vand om bag på ryggen. Det må vi have. Og det var helt godt. Det var helt så godt. Dit hår, det er så sindssygt. Så er det bare sådan en kanel. Ja, det ligger faktisk. Det er faktisk lort. Ej, moster i bukserne. Maria, hun har stået en tisse. Ja, jeg fik kun koldt vand. Det er utroligt dårligt prøve. Det vil altså ikke godt. Du må lige bestå. Ja, det var også gå og sige hjemme på mig. Hvad, mormor, var det ikke noget med, at vi skulle til Pango? Altså, alle sammen. Du venter her, moster. Ja, der er vist ikke nogen, der har hørt om at slipperstik der, vel? Det er ikke sådan med, at vi vil kan komme. Nej. Det var først med det, Mikkel, går du væk derfra hen til vand, så går du ind og får de sko på. Master! Det er også varmt. Ja, det er Ja, bagpå der. Det er ligesom at pisse i brystet. Det er dejligt. Ja, det er, fordi jeg kan mærke godt. Men hvad tror du, mormor, hvad tror du, naboen siger, når de kommer hjem? De siger, Det er rigtig det regner der væk. Mikkel, du står lidt i vandet her. You hit it. Okay, spin around. Lofter, hvis nu det er, du har pisse i bukser, så er det bare ikke noget, der med. Jeg troede ikke, han var så kun var 25. ude på vejen. Jeg tror, han er til spor. Skal du ud på vejen? Ja. Gør vores, Jeg fik ikke skylde håret. Moster, prøv lige bestående. Moster, prøv lige bestående. Jeg skal lige have et nas, den der hat, du har på. Den Der hat, du har på. Yes, yes.